velkommen. Så klokken 8 aften. Jeg har fået en lang pause på 5, 6 uger, 3 timer, tror jeg. Klokken er 18. Klokken 8. Kører stadig det der train simulator. Men mit tog var løbet helt vildt op. Næsten 80 miles i timen, så jeg derailer mig lige bruge over en time på at redde mit godstog. Mit 5 km lange godstog. Og emergency brake og bremse ned. Jeg har fået uploadet de tre første dele. Tre første dele af den der oplæsning af kommando her. Og det hele er sådan set uploadet. Så der er meget at læse nu. Så jeg godt tænke mig at gøre det færdigt i dag. Og jeg lavede sådan nogle læsebunker. Det var sådan lidt to længere tid, fordi jeg har haft en pause på 2-3 måneder. Jeg har haft en pause på 2-3 måneder med at læse de her, så jeg skulle lige tilbage i det og finde ud af, hvorfor jeg havde de bunker og sådan noget. Lige tænde noget lys, tage noget cola eller andet. Yes, jeg nåede hertil. Jeg lavede de her bunker, det er min krigsbunk. Jeg har kun læst to af de her kommandoer. Nærmest for et halvt år siden, så jeg har taget tre af hver, og tre af de dem, det har jeg forklaret i et. Og her er min bunke, der ikke har noget med krig, med western og sådan nogle ting. Men det er så set, så er blevet min læsebunke til vinteren. Kunne jeg så godt tage tre cowboy og tre gunfighter også. Så vi har lidt i den anden bunke her, det skal jeg ikke læse nu. Og så tre cowboy af de der. Jeg vil lægge dem sådan lidt ned bagerst her. Så er der faktisk også der var noget spion halløj. Cowboy og Texan. Nej, det var så næ, så tænker på tre mere kalare. Det er sådan en vinter læsebunke nu. Tre kalare. Så det er sådan noget Tarzan-agtigt, de er faktisk fine nok. Der var to Akim. Jeg har noget, der hedder Akim hernede. Ja, så kalare. Og så er der noget spion halløj. En stak her, så lad os tage tre af dem her. Fordi det er for mange at bare læse det hele. Så det er sådan en vinterlæsbunke her. Men de skal lige ned i bunden af det der. Jeg vil lige hente min stol, og så vil jeg lige save min togsimulator i gang mere. Nej, jeg har et kæmpe langt godstog. Med 3299 godsvogn på. 12 lokomotiver, bare noget jeg lavede mega sådan mange kilometer langt tog. Så skal man save op alt for høj fart og sådan noget, så derailer den. Man kan ikke lige sådan bremse sådan langt tog ned. Altså hvis jeg bare lader den køre og helt vildt dobbelt over hastigheden, og det er sådan et stort sving, og jeg saver det, så kan jeg jo ikke redde mit spil. Så vil den crashe ved eneste gang jeg loader gamet. Så alt for høj fart på lige foran et stort sving. Så vil den blive ved med at derail det sådan lidt den gjorde der. Så det kan jeg ikke gøre, bare lade den. Jeg vil så kigge lidt til den. Jeg kan ikke bare lade den køre sindssygt meget op i fart. Men det er min krigsbunke her. Jeg vil lige tage den ned, fordi jeg skal lige have fat i den anden bunk. Det er min krigsbunke her.
Jeg har læst rigtig meget Cowboys, så jeg skal læse, læse nogle af de krigsblade her. Som der Dick Bunke, så havde jeg Havok Spider, King Kong. Texas, det var dem jeg havde her. Og det kunne vi også godt, inden vi går i gang, så vi lige har en pause med western, og så der lige kan putte de der er fire Texas, det er så alle dem jeg har der. Kunne godt lige tage lidt. Så de der Nero Kids. Kunne lige smide nogle spion ind her. Og og Kalar. Yes, det kan vi også godt. Gunfighter Cowboy. Og så kan Lars have sådan en lille pause med western, indtil jeg får læst mig ned her. Det er sådan en, nu skal der ikke mere i den her, så fordi så brasser de sammen bunkerne. Så lad os gøre på den måde, det er min vinterlæsbunk med sådan lidt blandet. Jeg kan så lige nappe et enkelt blade og andet noget. Jeg har de der store. Jeg har de der F3'er nu, de hedder, hvad det hedder. Nej, F5 eller sådan noget, jeg har de andre her. Nej, det er dem her, jeg snakker om, jeg har de her. Så skal jeg også lige lægge, jeg skal også læse dem. Bonanza 1 og 2. Pescobil. Lad os læse med den rækkefølge, de gamle her. Jonathan Hex 5 og 5 4 og 5 3 og 5 2 og 5 1 og 5. Nu har jeg faktisk alle 5, skal også læse dem. Det er sådan noget anderledes. Anderledes western her. Faktisk flot tegning, dem skal også have læst her. Jonan Hex. Det er også Jonan Hex, men de er sådan anderledes. Nummer 22. 19. Lad os få læst en cowboy. Det er sådan en cowboy novelle. Så lad os lægge den ned i bunden. Det tegnes her. Så er der sådan en gammel en her, western serie. Jeg synes, vi skal prøve at læse de gamle først. Jonathan Hex. Lad os lægge dem ned i bunden her. Her er sådan en Kid Colt. Nej, så jeg kan lige nappe noget der. Så er der sådan en Sioux. Det er en indianerstamme, der hedder Sioux. Lad os nappe den, og så er der sådan en Basie samlealbum. Ikke sådan western. Det foregår sådan lidt, men det kan vi også læse. Men lad os lade den være øver, så er der Pau. Så er noget, der hedder Reno Kids. Buffalo Bill. Tomahawk. Yes, lad os nu være den her. Det er du godt vil lige skulle læse den der Basie.
Basie for Jonan Hex, den her. Så vi laver en læsekø med det her. Sådan her. Så hvis jeg trænger en pause for krig, så tager jeg lige to på, jeg skal læse dem også. Lad os lukke døren som stue. Det er en larm for min togsimulator. 10 minutter. Men han må styre det ned. Ham den ældre major, nu han er. Så han taget, det kan man se næste, han tager identiteten på. Han styrer ned med transportfly. Og den anden, en ældre mand, dør, han tager hans identitet. Han skulle til Fiji og træne nogle soldater, så han napper det. Han vidste, at han tog visse chancer, hvis han blev major Lambert. Men han har aldrig gået uden om chancer. Han byttede uniform og papir med den døde og kastede et sidste. Der skulle også stå blik, der står buk. Der skulle også kaste et sidste blik på ham. Major, ingen vil få mistanke om, at de ikke er oberst Bonner, hvis nogen overhovedet finder dem her. Så begyndte han den lange vandring mod øst. Hans brandsår smertede, hans ben værkede, og hvert skridt han tog blev en frygtelig plage, og varmen var forfærdelig. Jeg må gå, bare gå, ikke give op, bare gå. Sent på dagen blev han opdaget af en ørkenpatrulje, som var på vej hjem fra en opgave i Kufra. Det suser som om, det er en af vore. Hvorfor dasker han omkring her på egen hånd? De tog sig efter den medtagende og udkørte mand, der kun kunne fortælle, at han var major Lambert. En oberst Bonner var med i flyet. Han er død. Piloten er død. Fiji. Næste dag lod major Lambert på hospitalet i Abashi. Sygeplejersken, der passede ham, anede ikke, at han var den oberst Bonner, hvis død alle havde hørt tale om. Han må have været et skrækkeligt menneske. De siger, han ikke tog hensyn til soldaterne. Han gjorde sin pligt, men blev dræbt i krig. Det er der noget, man ved. Da major Lambert 3 uger efter spacerede i parken, mødte han en officer, der stirrede på ham, som om han havde set et spøgelse. Henry Bonner blev han genkendt. Bonner så ud, som om han ikke så manden. Henry, man sagde, at du var død. Hvorfor går du omkring med major-distinktioner? Han blev bange for vennen Casson. Kunne han ikke spille komedie? Hvis Casson sagde, at han havde set Bonner live, ville alt være tabt. Tal ikke så højt, Charlie. Kom med, så skal jeg fortælle dig det hele. Oberst Carson lyttede med stigende forbavelse. Du genkendte mig, fordi du har kendt mig så længe, men ingen andre ville gøre det. Så det skulle kunne gå, hvis du holder mund, Charlie. Du reddede en gang mit liv, Henry.
Derfor skal jeg tie stille indtil videre. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre efter krigen. Det er helt skørt. Bonner var meget bange for, at han skulle møde nogen, der havde kendt Lambert. Men han var heldig, der skete intet, der kunne standse hans planer. Og snart var han på vej til Australien. Det sværeste øjeblik kommer, når jeg lander på Fiji-øerne. Jeg håber, at jeg ikke møder nogen, der kender Lambert. Den sidste del af rejsen fra Sydney til Suva, den største by på Fiji-øerne, foregik i en Liberator. Bombefly, og de der fly, de er altså meget flot lavet, både i de der kampflyver og i det her. Fordi kampflyver handler selvfølgelig om de her fly i 2. verdenskrig, så de er sådan bedre tegnet, men de er også fint tegnet i den her. Gamle minder dukkede op, da han gik ud af flyet. Det var som at komme hjem igen. Alt ser ud som for mange, mange år siden. En ung australsk kaptajn modtog han ham. Morsomt at gøre deres bekendtskab, Edmunds. Mit navn er Edmunds. Jeg skal være deres adjutant. Yes, så er videoen ved at splitte igen. Jeg er faktisk lidt træt. Det er faktisk taget lang tid at læse det her. Så jeg prøver lige at læse 20 minutter mere. Under turen til militærlejren satte kaptajn major Lambert ind i forholdene. Vi har cirka 100 rekrutter, sir, som intet hellere ønsker end at blive uddannet til soldater. Vi har ventet, at de skal udvælge dem, de vil have. Bonner kunne straks uden den unge australske... Bonner kunne straks lide den unge australske officer. Hvordan er befalingsmændene? Alle officererne er australier, sir. Vi har alle gjort tjeneste på New Guinea, så vi så mangler ikke erfaring af junglekrig. I lejren hilste Bonner på officererne. Der var 10, men antallet skulle blive 20, når bataljonen var blevet opstillet. Lieutenant Snowy, oberst, så en af vores bedste skytter på New Guinea. Den mand, der skal lære drengene at skyde, ikke sandt, Carsten? Bonner talte med hver eneste fidjer, der ville være soldat. Han havde ingen besvær med sproget. Det sprog, man lærer som dreng, glemmer man aldrig. Ja, så er videoen ved at splitte igen. Om et minut. Jeg tænkte på lige at tage et glas cola og lige få savet det her. Jeg er faktisk lidt træt, og det vil tage nærmest 40 minutter mere at læse det her. Måske en time. Men lad os bare læse i hvert fald 20 minutter mere, når nu er jeg gået i gang her. Men jeg er ved at være træt for i dag nu. Så det kan godt være, at jeg bliver nødt til at bare droppe det. Klokken er 7:08. Men der er ikke så meget, 20 minutter, det er sådan 209. Men jeg prøver at se, om jeg kan læse 20 minutter mere, eller 40 minutter mere. Eller helst vil jeg selvfølgelig gerne læse det hele færdigt. Men jeg vil være træt, jeg er også en ældre mand nu på 55. Jeg sov klokken 2 i nat også, så jeg skal have lidt mere søvn i nat. Så jeg skal have stoppet det der train simulator. Det skal lige... kører lidt derude af sig selv der, mod endestationen. Jeg skal have nogle lidt flere vogne på, for sjov skyld.